Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag spiller jeg den nye sæson i Fortnite Battle Royale og håber på et win. Jeg har fået et win i den her sæson, det har jeg bare ikke lige filmet. Det var sammen med nogle af mine venner, så det var lidt svært. Men i dag filmer jeg en video, hvor jeg spiller den nye sæson, og jeg spiller på mus-tastatur i den her video, fordi at i dag der filmer jeg lige på en anden vinkel, end jeg har gjort de sidste par videoer. Så nu kan jeg godt spille på mus-tastatur. Men når jeg får 20 subscribers, der laver jeg en giveaway inde i Stille Brainrot. Så hvis der er nogen, der gerne vil med, så skal I skrive jeres username ned i kommentarerne. Og så kan I vinde en Los Crucedillas. Og jeg skal nok lave en video, hvor jeg fortæller alt det der. Men det er bare så I ved. Og så skal man, så skal du like og subscribe den video og skrive ned i kommentarerne. Bare et eller andet. Jeres username og så et eller andet. Så jeg kan adde jer. Så ja. Nu venter vi egentlig bare på, at jeg kommer ind. Så bare lige have et der boost. Og så tænker jeg bare, at jeg lander der måske. Kan jeg derhen? Nej, det kan jeg ikke. Så lander jeg bare derhen. Det tænker jeg, det er fint. Og jeg håber på en masse kills. Ja. Jeg tror godt, jeg kan vinde det her game. Jeg har i hvert fald, nu har jeg lige her før, der var jeg lige inde og varme lidt op, så jeg lige var klar. Så ja. Wow, hvorfor sigter den? Hvad? Hvorfor sigter den? Jeg har da ikke slået det til. Nå, det kigger jeg lige hurtigt på. Skal jeg lige se her. Det er vist herinde. Så nu gør den ikke. Så det var bedre. Ja. Der er en ære. Bedre ære. Minis. Sådan der. Flere minis. Jeg skal egentlig bare fight nu. Men jeg skal nok lige have nogle mats først. Den kan man simpelthen ikke smadre. Jeg drikker lige min big pot. Yes. Er der ikke fight lige heroppe? Jeg kan lige have det her træer, inden jeg går i fight. Så får jeg mindst lige lidt mats. Her er noget, der skud. Død. Så kan jeg bare lige tage hans ting. Jeg kunne godt bruge nogle flere skud. Og den der er nogle flere skud. Det har den er 2 mere. Så tager jeg bare lige den. Nu har jeg også lidt flere mats. Men jeg kunne godt bruge lidt flere AR-skud. Hvis jeg lige kunne finde en ammo-box. Eller sådan et eller andet.
lige tage det her. Kan man heller ikke smadre. Den her kan man. Den her kan man vist også. Ja. Er der ikke nogen? Åbenbart ikke. Jeg må lige finde nogen. Bro. Nej, der er ikke nogen lige her. Skal jeg bare lige ind i zonen. Uh, 6-7. Der kommer en luftballon der, den kan jeg lige se, om jeg kan nå med. Hvis jeg bare lige kan få en jetpack eller sådan noget. Der var nogle agerskud. Flere agerskud. Flere agerskud. Nice. Please sige, jeg kan nå med den her luftballon. Nej. Åh. Jeg nåede det lige. Der er lige noget her på. Yes, en sniper. Den her sniper, den er så god. Det synes jeg i hvert fald. En wingsuit, den vil jeg gerne lige have. Nu kan jeg egentlig bare stå her og scout lidt efter nogen. Jeg tager bare lige at bygge på det. Så dem der. Var der en deroppe? Det er der nok ikke. Dernede har der været en fight, tror jeg. På en forsvarer. Så. Nu er vi lige her. Hvad var det her, jeg kunne søge? Jeg kunne søge et eller andet. Så der ikke search et eller andet sted. Det gjorde der så nok ikke. Wow. Så. Kan jeg bare lige gå her på bakken. Okay. Jeg tager lige den der bil der. Yeah. Jeg skal lige hurtigt drift.
Nu går jeg egentlig bare efter at finde nogen. Wow. Boom. Kan jeg lige flippe den? Hvordan kommer jeg lige ud herfra igen? Ja. Kan jeg komme den her vej? Ja, det kan jeg godt. Skal jeg bare lige op her? Allerede low fuel. Jeg kan bare lige køre ind på tankstationen her henne. Den er den her vej. Jeg kan godt lige nå derhen. Det kunne jeg så ikke. Seriøst. Der var en lige herinde. Lige her. Den godchest. What? Prøv lige at skrive ned i kommentarerne, hvis man godt, hvis det her det er normalt. Det tror jeg nemlig ikke, det er. Nu kommer der en. Nej. Jeg skal efter ham. Jeg er inde i den. Altså. Nej, han har ude. Jeg blev væk. Kom nu. Jeg skal efter ham. Yes, jeg fik ham. Nå, men jeg tænker, at jeg vil til at slutte af for den her video. Håber I gider se den. Husk at lave subscribe og skriv jeres username i den her video eller den anden. Hej.